Jeg vil vise, hvordan man laver en lukket kant. Det er en teknik, man kan bruge i ærmekanter og i halskanter, og det giver en meget fin finish. Det man skal bruge for at lave den, det er 2 rundpinde, for man samler ligesom 2 hold masker op. Man kan vælge, om rundpinden har den samme længde eller forskellig længde. Det bestemmer man egentlig selv, eller man tager, hvad man har. Man kan også bruge en maskeholder til at sætte det ene hold masker på, hvis man synes, man vil det, når man så strikker kanten. Men det afgør man selv. Og så skal man selvfølgelig bruge sit garn. Når man starter, skal man ligesom holde tungen lige i munden, for man skal styre 2 rundpinde. Jeg starter med den ene rundpinde, den jeg holder tættest på mig selv. Der strikker jeg den første maske op, der hvor jeg synes det bliver pænest, og det gør jeg altid inden for min kantmaske. Så tager jeg den anden rundpind og lægger parallelt med, og nu er det tungen lige i munden, for at hive rundpinden frem, så den ikke driller. Og så skal jeg jo lave et sæt masker også på rundpind nummer 2. Og det gør jeg ved at sno min tråd over pind 2. Og den nemmeste måde, jeg synes, man gør det på, det er simpelthen ved at tage tråden, strikketråden med sine fingre, og simpelthen køre strikketråden op over pind nummer 2, altså den, der vender væk fra dig selv. Og så holder jeg ligesom fast på det og prøver at holde det lidt samlet, så det ikke bliver for løst. Det kan godt være lige lidt svært med de første masker, men det bliver nemmere efterhånden. Nu samler jeg nummer 2 maske op med pind nummer 1, og så tager jeg så og tager med fingrene og kører nummer 2 maske op på den bagerste pind. Og sådan gentager jeg altså efterhånden, sådan så jeg sørger for hver gang jeg samler en maske op på den første pind, snor jeg en maske om på den bagerste pind. For som udgangspunkt skal jeg jo have lige mange masker på begge pinde, for maskerne skal strikkes sammen bagefter. Nu kan I se, nu er jeg ved at have lidt bedre styr på det, og så gør jeg faktisk det, at I kan se, at pind 2 prøver jeg at lave lidt længere, sådan så de ikke ryger af, når jeg samler op med pind 1. Jeg synes, det er nemmest at bruge mit finger til at tage tråden op over pind 2, for at undgå, at den ligesom, at maskerne falder af. Men det bestemmer man selv. Nu kan I se, nu er jeg samlet op med pind 1, og pind 2 har jeg så siddende her på den anden pind. Og det jeg så man kan tjekke, hvis nu man lige er lidt i tvivl, det er, har jeg nu lige mange masker på begge pinde? Og det I jo egentlig skal huske, det er, at til sidst skal den lige være snoet om pind 2. Nu kan man så vælge, hvis ikke man gider og skal strikke med at have 2 pinde siddende, flytte dem man har siddende på pind 2 over på en maskeholder og binde den sammen. Men jeg tager og lader pinden sidde, og så strikker jeg. Nu har jeg strikket her på den lille lap. Hvis nu man havde et ærmegab eller en halskant, så strikkede man rundt. Men nu har jeg en firkant her, så derfor strikker jeg frem og tilbage. Og jeg er over på vrangsiden, så derfor strikker jeg vrang på alle maskerne. Imens altså det andet hold masker sidder på den anden pind. Og I kan se her, når jeg har strikket lige nogle masker, at det kan godt se ud som om, at det er lidt løst, det jeg har strikket. Men det kommer til at rette sig. I kan godt se, at maskerne de hænger lige sådan og er lidt lange, men det kommer til at rette sig, når man skal lukke af til sidst. Men jeg strikker altså som sagt her frem og tilbage, fordi jeg har en firkant. Hvis I har
ærmgab eller en halskant, strikker I bare rundt. Det var første pind. Og så fortsætter jeg så på ret siden, og her strikker jeg selvfølgelig ret. Og så strikker jeg så det antal pinde, jeg har lyst til at have min kant skal være. Jeg strikker altså kanten dobbelt så lang, som den skal være, fordi den skal jo også have et stykke til ombuk. Så du strikker det antal pinde ganget med 2, som din kant skal være. Og nu har jeg gjort det. Og det jeg så også har gjort her i en fidus, det er, at de første 5 pinde, fordi første pind er vrangsiden, der er jeg strikket på pind 3,5, og så er jeg efterfølgende skiftet til pind 3, for at kanten, som kommer til at være indvendig, bliver strammere. Så derfor kan I godt se en forskel på det, men det gør altså, at det bliver holdt bedre sammen på den måde. Og nu skal jeg så til at strikke og bukke kanten, så jeg får den strikket sammen. Så jeg bukker min kant og folder, sådan så den er bukket, sådan som den skal se ud. Og så lægger mine 2 pinde oven på hinanden. Og nu strikker jeg så igennem først første maske på første pind, og så kan I se, de opsamlede masker, de sidder som drejede masker på pinden, så derfor bliver jeg nødt til at strikke ind bag i masken. Hvis jeg strikker foran, bliver masken drejet, det gider jeg ikke. Så jeg strikker ind i første mask og anden mask, og så anden mask bagpå. Og når jeg har strikket 2, så kan jeg lukke dem af ved at trække masken over. Og I kan lige se her om lidt, så vil jeg lige zoome lidt ind, så I kan se præcis, hvordan det er, jeg strikker ind i masken, hvis I synes, det ser specielt ud. Altså den første mask strikker jeg, som den normalt ser ud, forfra og ind i forreste linke. Men I kan godt se, at masken på pind 2 sidder anderledes. Så hvis jeg vil skulle strikke ind i den forreste, så vil den blive drejet, og det ønsker jeg ikke. Så jeg strikker ind i den bagerste linke. Og når jeg har 2, løfter jeg den ene maske over den anden maske. Og så fortsætter jeg med at lukke af hele vejen hen. Og jeg vil nok foreslå, når man lukker af, at man så gør det på den pind, som er man sidst strikket på, altså den, der er den tyndeste pind. Og nu er jeg færdig og har lukket den sidste maske af. Tager masken over. Klipper mit garn over. Og trækker den sidste maske igennem. Og så kan I så se min fine lukkede kant, som fylder lidt mere på forsiden, end den gør på bagsiden. Og så kan I se, hvor fint, når den er lukket af, at den ligesom dækker over kanten.